Mit navn er Sonny Kagara. Jeg er tryllekunstner og specialist i tricktyveri. Han er helt tæt på en, og så bliver man snydt, så vandet driver en. Det var et fantastisk godt foredrag. Det unikke i det her, jeg har oplevet nu, er, at det har taget afsæt i noget konkret i vores hverdag. Man skal passe på sine ting, ikke? Men det prøver man jo på hele tiden. Man er klar over, at man er et nemt offer, når det kommer til stykket. Måske kommer man hen, så dunker man ind i folk, og så kan man hive den ud. Ja, det er måden at gøre det på. Men nu er vi bedt. Jeg kunne bruge det hele, fordi det er lærerigt, og det kommer hele vejen rundt. Det er fantastisk. Jeg har fået virkelig meget ud af foredraget. Hvis du løfter hånden herop og smiler, ja, så gør jeg jo sådan her. Jo, giv mig en krammer. Det her foredrag giver indblik i tricktyvens verden. Den bedste måde at forebygge tricktyveri på, er ved at se det ske lige for øjnene af en. Hvis jeg har glemt at give dig noget, så ringer du bare. I kan godt stole på mig, prøv at høre, jeg er altså det. Den er det, ja. Giv mig en hånd. Thank you.